Vi starter med at synge nummer 366 fra katolsk lovsang. Og vi synger de første 3 vers. I Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med jer. Kære menighed, brødre og søstre, der ser med derude i hjemmene, velkommen her til fejringen af den hellige messe, som vi sender direkte fra Sankt Nikolaj Katolske Kirke her i Esbjerg. Det er den 5. søndag i fasten, og i dagens evangelietekst opvækker Jesus Lazarus fra de døde. Kom herud. Mørket har ingen magt over dig længere. Kom ud i friheden, kom ud i lyset og tag ligklæderne af ham, ligstringerne af ham, som han var blevet bundet sammen med. Jesus satte Lazarus fri, som han også sætter os fri. Brødre og søstre, vi fejrer messen for alle de afdøde i forbindelse med coronavirusen. Vi fejrer også messen i den intention, at den må stoppe. Og vi glæder os også over, at statsministeren i går udtrykte, at hun troede ikke, at den ville vare måneder. Det tror vi heller ikke. Vi gør, hvad statsministeren og regeringen anbefaler os at gøre, og samtidig folder vi vores hænder. Samtidig beder vi til den almægtige Gud, fordi vi ved, at den stærkeste magt på denne jord er de foldede hænders magt, er bønnens magt. Og Jesus er helt og fuldt til stede på dette alter for alle os, der er med nu, ja, for hele menneskeheden, træder Jesus nu ind i dit og i mit liv, ind i dit og i mit hjerte. I dag beder vi også fortsat for de ufødte børns ret til livet. Det har vi gjort siden Aske onsdag, og det gør vi så til på søndag, sammen med retten til liv.
beder vi i dag så op her den 33. dag, den sårbare gravide. Kære Jesus, du som blev undfanget ved Helligånden i din mor Marias liv, og var årsagen til, at hendes situation blev sårbar og vanskelig. Hjælp enhver sårbar kvinde. Lad hende møde opbakning og hjælp, ikke fordømmelse og pres. Lad alle omkring hende se, at livet fortjener en chance. Og det er, hvad Jesus siger i dag, brødre og søstre. Lev livet. Kom ud af graven. Jeg er med jer nu og alle dage. Lad os bede om tilgivelse for vores synder, så vi med rent sind kan fejre denne hellige messe. Jeg bekender for Gud den almægtige og for jer, mine brødre og søstre, at jeg ofte har undladt det gode eller gjort det onde. Jeg har syndet i tanke, ord og gerning. Ved min skyld, ved min skyld, ved min store skyld. Derfor beder jeg den hellige Jomfru Maria, alle engle og helgener, og jer, mine brødre og søstre, at bede for mig til Herren vor Gud. Og den almægtige Gud forbarme sig over os, forlade os vores synder og føre os til det evige liv. Herre, forbarm dig. Herre, forbarm dig. Kristus, forbarm dig. Kristus, forbarm dig. Herre, forbarm dig. Herre, forbarm dig. Lad os bede. Herre vor Gud, vi takker dig, fordi din søn har elsket verden så højt, at han gav sit liv for os. Hør vor bøn, og hjælp os til at vandre med glæde i den samme kærlighed. Ved vor Herre Jesus Kristus, din søn, som lever og råder med dig i Helligåndens enhed, en Gud fra evighed til evighed. Læsning af profeten Ezekiels bog. Dette siger Gud Herren. Mit folk, jeg åbner jeres arme og fører jer op af dem for at bringe jer til Israels land. Så skal I forstå, at jeg er Herren, når jeg åbner jeres grave, mit folk, og fører jer op af dem. Jeg giver jer min ånd, så I bliver levende, og lader jer bo, og jeg lader jer bo i jeres land. Så skal I forstå, at jeg er Herren. Jeg har talt, og jeg vil gøre det, siger Herren. Dette er Guds ord. Så synger vi nummer 363, vers 6 og 7.
De, som er i kødet, kan ikke være Gud til behag. Men I er ikke i kødet, I er i ånden. Så sandt som Guds ånd bor i jer. Den, der ikke har Kristi ånd, hører ham ikke til. Men når Kristus er i jer, er legemet ganske vist stødt på grund af synd, men ånden har liv på grund af retfærdighed. Og når hans ånd, han som oprejste Jesus fra de døde, bor i jer, skal han, som oprejste Kristus fra de døde, også gøre jeres dødelige legemer levende ved sin ånd, som bor i jer. Dette er Guds ord. Guds ske tak og lov. Kristus mennesket, Kristus regner, Kristus, Kristus emperer, Kristus mennesket, Kristus regner, Kristus, Kristus emperer. Jeg er opstandelsen og livet, siger Herren. Den, der tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Kristus mennesket, Kristus regner, Kristus, Kristus emperer. Herren være med jer. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. På den tid var der en mand, som blev syg. Han hed Lazarus og var fra Betania, den landsby, hvor Maria og hendes søster Martha boede. Det var Maria, som salvede Herren med velåbne olie og tørrede hans fødder med sit hår, og det var hendes bror Lazarus, der var syg. Søstrene sendte nu den besked til Jesus: Herre, den du elsker er syg. Og da Jesus hørte det, sagde han: Den sygdom er ikke til døden, men tjener til Guds herlighed, for at Guds søn skal herliggøres ved den. Jesus elskede Martha og hendes søster Lazarus. Da han nu hørte, at Lazarus var syg, blev han endnu 2 dage der, hvor han var, og først derefter sagde han til disciplene: Lad os tage tilbage til Judæa. Disciplene sagde til ham: Rabbi, jøderne har lige ville stene dig, og så vil du derhen igen. Og Jesus svarede: Var dagen ikke 12 timer? Den, der vandrer om dagen, snubler ikke, for han ser denne verdens lys. Men den, der vandrer om natten, snubler, for lyset er ikke i ham. Sådan sagde han, og derefter siger han til dem: Hvor ven Lazarus sover, men jeg går hen og vækker ham. Disciplene sagde til ham: Herre, hvis han sover, kommer han sig. Jesus havde talt om hans død, men de andre mente, at han talte om almindelig søvn. Og der sagde Jesus lige ud til dem: Lazarus er død. Og for jeres skyld er jeg glad for, at jeg ikke var der, for at I må komme til tro. Men lad os gå hen til ham. Thomas, også kaldt Didymus, sagde da til sine meddisciple: Lad os gå med, så vi kan dø sammen med ham. Da Jesus kom, fik han at vide, at Lazarus allerede havde ligget 4 dage i graven. Betania lå i nærheden af Jerusalem, 15 stadier derfra, og mange jøder var kommet ud til Martha og Maria for at trøste dem i sorgen over deres bror. Da nu Martha hørte, at Jesus var på vej, gik hun ud for at møde ham, men Maria blev siddende inde i huset. Martha sagde til Jesus: Havde du været her, Herre, var min bror ikke død. Men selv nu ved jeg, hvad du beder Gud om, vil Gud give dig. Og Jesus sagde til hende, at din bror skal opstå. Martha sagde til ham: Ja, jeg ved, at han skal opstå ved opstandelsen på den yderste dag. Og Jesus sagde til hende: Jeg er opstandelsen og livet, og den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Og enhver, som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Tror du det? Hun svarede: Ja, Herre, jeg tror, at du er Kristus, Guds søn, han som kommer til verden.
Og da hun havde sagt det, gik hun tilbage og kaldte ubemærket på sin søster Maria og sagde, Mesteren er her og kalder på dig. Da Maria hørte det, rejste hun sig straks op og gik ud til ham. Jesus var endnu ikke kommet ind i landsbyen, men var der, hvor Martha havde mødt ham. Jøderne, som var inde i huset hos Maria for at trøste hende, så, at hun hurtigt rejste sig og ville ud. De fulgte efter hende, da de mente, at hun gik ud til graven for at græde der. Da nu Maria kom ud, hvor Jesus var, og så ham, faldt hun ned fra hans fødder og sagde, Herre, havde du været her, og min bror ikke død. Da Jesus så hende græde, og så de jøder græde, som fulgte med hende, blev han stærkt opbragt, og kom i oprør og sagde, hvor har I lagt ham? Herre, kom og se, svarede de. Jesus brast i gråd. Da sagde jøderne, se, hvor han elskede ham. Men nogle af dem sagde, kunne han, som åbnede den blindes øjne, ikke også havde gjort, at Lazarus ikke var død? Der blev Jesus atter stærkt opbragt, og han gik hen til graven. Det var en klippehule, og en sten var stillet for det. Jesus sagde, tag stenen væk. Martha, den døde søster, sagde til ham, Herre, han stinker allerede. Han ligger der jo på 4. dag. Jesus sagde til hende, har jeg ikke sagt dig, at hvis du tror, skal du se Guds herlighed? Så tog de stenen væk. Jesus så op mod himlen og sagde, Fader, jeg takker dig, fordi du har hørt mig. Selv vidste jeg, at du altid hører mig. Men det var for folkeskarens skyld, som står her, at jeg sagde det, for at de skal tro, at du har udsendt mig. Da han havde sagt det, råbte han med høj røst, Lazarus, kom herud. Og den døde kom ud med strimler af linned, viklet om fødder og hænder, og med et klæde viklet rundt om ansigtet. Da sagde Jesus til dem, løs ham og lad ham gå. Mange af de jøder, som havde været med hos Maria og set, hvad Jesus havde gjort, kom nu til at tro på ham. Det er der, hvor Herre Jesu Kristi evangelium. Priset være du, Kristus. Kære Sankt Nikolaj menighed, kære alle jer, der ser med derude, vi har et meget stærkt evangelium i dag. Jesus spørger, det har vi lige hørt i teksten, Jesus spørger, hvor har I lagt ham? Hans ven Lazarus var død. Og så leder de Jesus til graven. Verdens skæbne er på spil. Da døden og Jesus står ansigt til ansigt. Jesus bliver opbragt i sit indre, og han siger, tag stenen væk. Og Martha, som vi hører, den døde søster, siger, jamen der er allerede gået 4 dage siden begravelsen, og han stinker allerede. Og Jesus svarer hende, har jeg ikke sagt dig, at hvis du tror, skal du se Guds herlighed. Hun troede, men havde alligevel svært ved at fatte det, hun nu skulle være vidne til. Jesus står der. Kan I forestille jer Jesus foran graven? De har lige taget stenen væk. Der står han. Helt alene, dybest set. Med alt, hvad han er. Den eneste egentlige levende imellem så mange dødelige. Og derfor også den eneste, der virkelig ved, hvad død betyder. Derfor må han bryde dødens magt. Han må bryde dødens magt. Han vender sig om til faderen. Lovpriser ham for den uhørte magt, som er ved at manifestere sig. Så råber han med høj røst, Lazarus, kom ud! Hvorfor nu denne høje røst?
og denne følelsesmæssige udlanding fra Jesus. I Nain, da han opvagte enten søn fra de døde, og ved den lille piges sengeleje, var et stille ord nok. Talita kom, rejs dig, og hun rejste sig lige så stille. Hvorfor nu dette høje råb og denne følelsesmæssige udlanding fra Jesus? Vi genkender det samme mægtige råb fra korset, men det sidste ord var døden. Fader, i dine hænder betror jeg min ånd. Som der står skrevet, Jesus råbte disse ord. Begge råb, kom herud, Lazarus. Fader, i dine hænder betror jeg min ånd, udgik fra det samme hjerte, det samme kald, og er dybest set en og samme handling. Og dog, her er det ikke kun miraklet om opvækkelsen fra de døde. Bag den synlige begivenhed, dybt i ånden, kæmpes en kamp. Kæmpes en kamp, og det er den kamp, vi står midt i sammen med ham. Jesus advarer, at det er imod frelsens fjende. Kristus besejrer døden ved at sejre over ham, som regerer i døden, Satan selv. Og det er ham, vi er op imod. Sammen med Jesus. Og han gør det ikke ved magt. Undskyld, han gør det ikke ved magi, Jesus, men ganske enkelt ved at være den, han er. Selve livet. Det liv, der har sit udspring i en perfekt kærlighed til faderen. Dette er Jesus styrke, brødre og søstre. Råbet var en bølge af vitalitet, en bølge af liv, i en alt omfattende tillid til kærligheden. Jesus i sit hjerte vidste, at faderen var med ham, at han ville kalde Lazarus ud af graven. Dette siger Gud Herren, mit folk, jeg åbner jeres grave, og jeg fører jer op af dem, og I skal vide, at jeg er Herren. Dette er øjeblikket, hvor Lazarus, brødre og søstre, men også hele menneskeheden, bliver kaldt tilbage til livet. Denne 5. søndag i fasten, i denne coronakrisetid, bliver vi kaldt tilbage til livet for at leve. Og denne begivenhed viser os, hvor langt vi skal gå i tillid til Guds kærlighed, at for ham er intet umuligt. Martha og Maria var ulykkelige over Lazarus' død, og skønt de prøver at sige det til Jesus på en pæn måde, må de have været meget skuffet over, at Jesus ikke skyndte sig at komme med det samme. Der gik flere dage. Vi mærker spændingen og sorgen hos de to søstre. Den samme spænding og sorg, som så mange mennesker oplever nu i denne coronakrise. Jesus selv var ulykkelig. Jesus græd. Men han kom jo i rette tid. Og det var det, søstrene var bange for, at han ikke ville gøre. Men det gjorde han jo. Han kom jo i rette tid. Vi er ikke overladt til os selv. Når vi bliver ved at have tillid til Guds barmhjertighed og kærlighed. Når vi bliver ved med at råbe til ham. Befri os, Herre, fra al ondskab. Befri os, Herre, fra al synd. Åbn vor grave og lad os leve. Og sådan et råb lytter Herren til. Efter at have været begravet. Efter at vi har været i dødens mørke. Så led os nu, Herre, som din kirke. Som dit udvalgte folk, som menneskehed. Til en dybere erkendelse af, at uden dig, Herre, går livet i stå. Uden dig, Herre, holder døden sit indtog. Og uden dig, Herre, dør vi. Uden dig, Herre, får ondskaben frit spil. Uden dig, Herre, mister vi livsgnisten. Med dig, Herre. Med dig, Herre.
Genvinder vi livets vitalitet. Med dig, Herre, forlader vi graven og går ud i livet og bringer budskab om en ny begyndelse. At når fasten og krisen er over, har du styrket os, således at vi med fornyet kraft elsker dig og hinanden, som du har befalet os at gøre, og så må mørket vige, og det gør det allerede nu, mørket viger nu. Ingen har større kærlighed end den, at sættes livet til for sine venner. Det er jo jer, der er mine venner, siger Jesus. Det er jer, der er mine venner. Når I gør, hvad jeg byder jer, I skal elske hinanden, som jeg har elsket jer, og I skal tro på mig. Jeg er opstandelsen og livet. Jeg er opstandelsen og livet, og den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Og enhver, som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Tror du det? Tror du det? Martha. Og vi er alle sammen en Martha lige nu. Hvad svarer hun, og hvad svarer du? Ja, Herre, jeg tror, at du er Kristus, Guds søn, ham som kommer til verden. Ja, Herre, jeg tror på dig. Brødre og søstre, vær ved godt mod. Jesus kommer altid i rette tid. Amen. Vi vil rejse os, og vi beder den apostoliske trosbekendelse. Jeg tror på Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn og Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, og lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, døde og blev begravet. Nedfor til dødsriget, opstod på den tredje dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Brødre og søstre, ved dåben har Helligånden åbnet gravene og givet os del i det nye liv, som Gud allerede havde lovet i den gamle pagt. Lad os bede om at blive bevaret i dette liv. At alle kristne i hele verden gennem fejringen af påsken må forny bevidstheden om det nye og evige liv, som vi modtog i dåben, derom beder vi. At det håb, som Kristus tændte i verden, da han opvagte Lazarus fra de døde, og som er rette, må præge vores samfund. Derom beder vi. At de, som sørger over at have mistet en af deres kære, må få nyt håb for Kristus, som opvækker døde. Derom beder vi. At vi, når vi er sammen med nogen, der har mistet en af deres kære, ligesom Jesus må græde med dem, der græder. Derom beder vi. Vi beder for regeringen, vores regering, at den fortsat må få visdom og indsigt til at tage de rigtige beslutninger, som den har gjort på så god vis allerede, og fortsat må tage de rigtige beslutninger til gavn for os alle. Derom beder vi. Vi beder for de syge, at de må blive raske. Vi beder for sundhedspersonalet, at de fortsat må få styrke til den vigtige opgave, de som heroisk står i, til hjælp for alle de syge og smittede af coronavirusen. Derom beder vi. Vi beder for, at smittekæden må blive brudt, og at virusen må stoppe. Derom beder vi. Så beder vi for alle de døde på grund af virusen, men også alle de døde, som vi bærer i vores hjerter, at de må se Jesus og få en plads hos ham
i den himmelske bolig. Derom beder vi. Så beder vi et fadervor, 3 Hild dig Maria, og 1 ære være faderen, for at virusen må stoppe. Fadervor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, så og på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som og vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Hild dig, Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hild dig, Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus. Hild dig, Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden. Bøn for helbredelse, Herre Jesus Kristus, send din hellige ånd over vor verden, som er påvirket af coronavirusen. Helbred din godhed de syge, beskyt os mod infektion, styrk dem, der plejer de syge, og hjælp os alle med at omvende os og stole på dig. Hellige Maria, frelse for de syge, bed for os. Hellige Nikolaj, Hellige Josef, Hellige Ansgar, Hellige Birgitta, Hellige Henrik, Hellige Olav, Hellige Torlak, Hellige Palapio, Hellige Johannes Paul II, Hellige Johannes den 23. Hellige Bernadette, og Hellige Faustina, Salige Stensen, og alle Guds hellige. Og bønnen til den hellige Josef, da vi stadig er i marts måned, som jo er Josefs måned. Hellige Josef, du Guds trofaste og retfærdige tjener, for din død som fromhedsbyg gav Gud dig den lykke at leve i samfund med Jesus og Maria at dø i deres arme. Dit eksempel skal tilskynde os til altid at opfylde Guds tillid og være rene, fromme, retfærdige, flittige og tålmodige, tjenstvillige og kærlige, som du selv var det. Lad det her på jorden være vores inderligste ønske at vise lydighed mod Gud og mod vores forsatte, som er hans stedfortrædere. Bed for os til ham, som her på jorden var din plejesøn, og som nu ejer al magt i himmel og på jord. At han vil skænke os noget til at leve et kristent liv og dø en salig død, for at vi sammen med dig kan love at prise ham i al evighed. Hellige Josef, Hellige Josef, Hellige Josef, Farens og Søndens og i Helligåndens navn. Amen. Normalt om søndagen, så er det jo tid for kollekten nu, og da I ikke er her i kirken, kan I jo heller ikke putte kollekten ned i kollektboksen, men I kan gøre det hjemmefra, brødre og søstre. Derfor har vi skrevet mobil-pay-nummeret heroppe foran, og vi har skrevet menighedens kontonummer under neden, således at I kan være med til det hjemmefra og støtte os fortsat økonomisk, hvilket vi selvfølgelig vil være meget taknemmelige for. Så på forhånd mange tak. Lovet være du for Gud, verdens Herre. For brødet, vi har modtaget af din gavmildhed, dette brød frembragt af jorden ved menneskets arbejde, bærer vi frem for dig. Lad det for os blive livets brød. Lovet være Gud i evighed. Som vandet blandes med vin,
forener Kristus os med sin guddom. Han som løftede os som menneske, og lovede ved at du var Gud verdens herre. For vinen vi har modtaget af din gavmildhed, denne vin frembragt af vinstokken ved menneskets arbejde, bærer vi frem for dig. Lad den for os blive frelsens kalk. Lovet være Gud i evighed. Lad os forenes i bøn, at vores forgave må blive Gud til behag, Herren til ære og verden til frelse. Almægtige Gud, du har skænket os troens belæring. Vi beder dig om, at du også vil rense vores hjerter ved dette offers kraft. Ved Kristus, vor Herre. Amen. Herren være med jer og med din og løft jeres hjerte. Lad os takke Herren vor Gud. Sandelig der værdigt og rigtigt og til vor frelse, at vi altid over at takke dig, Herre, hellige Fader, almægtige evige Gud. For vor frelses skyld har du fastsat en tid, en særlig tid for dine børn, til at rense hjertet for alt, hvad der strider mod din vilje. Du vil frigøre os fra det, der forgår, og lære os at søge, hvad der varer evigt. Derfor lovpriser vi dig, sammen med alle engle og helgener, i det vi uden ophør synger. Hellig, hellig, hellig er Herren, herskernes Gud. Himmel og jord er opfyldt af din herlighed. Hosanna i det høje. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Hosanna i det høje. Herre, du er i sandhed hellig. Du er hellighedskilde. Derfor beder vi dig, helliggør med din ånd disse gaver, at de til vor frelse må blive, vor Herres Jesu Kristi legeme og blod. For i den nat, da han blev forrådt og frivilligt gik ind til sin lidelse, tog han brødet, fremsagde takkebønnen, brød det, og rakte det til sine discipler og sagde, tag det og spis alle deraf. Dette er mit legeme, som hengives fra jer. Lige så tog han efter måltid kalken, fremsagde takkebønnen, rakte kalken til sine discipler og sagde, tag den og drik alle deraf. Dette er kalken med mit blod. Den nye og evige pagts blod, som udbydes for jer og for alle, til syndernes forladelse. Dette skal I gøre til min ihukommelse. Troens mysterium. Herre, vi forkynder
frembærer for dig livets brød og frelsens kalk. Vi takker dig, at du lader os stå for dit ansigt og tjene dig. Ydmygt beder vi dig, lad os, som har del i Kristi legeme og blod af Helligånden, blive samlet til et. Herre, se noget til din kirke, som er udbredt over hele jorden. Lad den vokse til din kærlighedsfylde, i fællesskab med vor pave Frans, vor biskop Czeslaw og alle præster og diakoner. Se også nådigt til vores brødre og søstre, som er sået ind i håbet om opstandelse, og til alle, som er gået bort i din barmhjertighed, og lad dem skue dit ansigtslys. Vi beder dig, forbarm dig over os alle. Lad os få del i det evige livs fællesskab, sammen med den hellige Guds mor, Jomfru Maria, hendes brudgom, den hellige Josef, med apostlene, den hellige Nikolaj, og alle helgen, som tiderne igennem har levet efter din vilje. Forund os sammen med dem at forkynde din herlighed med vor lovsang ved din søn, Jesus Kristus. Ved ham og med ham og i ham, tilkommer dig, Gud Fader, den almægtige, i Helligåndens enhed, al herlighed og ære fra evighed til evighed. Amen. Så vil vi bede den bøn, Jesus han selv har lært os. Og den bøn forener os, uanset hvor vi er, uanset hvilket land vi kommer fra. Sankt Nikolaj menighed her i Esbjerg er en meget international menighed med over 40 forskellige nationaliteter. Så lad os nu derude i hjemmene også bare bede fader vor på vores eget sprog, mens vi her i kirken beder, som Herren har lært os og siger: Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, så og på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Ja, frels os, beder vi dig, Herre, fra alt, hvad der er ondt, og giv os fred i vore dage. Fri os ved din miskundhed fra synd, og gør os trygge i alle trængsler, i forventning om det salige håb, hvor frelsers Jesu Kristi komme. Herre Jesus Kristus, du har sagt til dine apostle: Fred efterlader jeg jer, min fred giver jeg jer. Se ikke på vores synder, men på din kirkes tro, og før den efter din vilje til fuldkommen enhed og fred. Du som lever og råder ud i al evighed. Amen. Herrens fred vær altid med jer. Deres ønske vær andre fred. Guds fred til alle jer, der ser med derude. Guds fred. Brødre og søstre, se det Guds lam, som borttager verdens synd, salige de, som er indbudt til lammets bord. Herre, jeg er ikke værdig til, at du går ind under mit tag,
men sig kun et ord, så bliver min sjæl helbredt. Kristi legeme og blod bevarer os til det evige liv. Amen. Modtag også derhjemme nu den åndelige kommunion, hvor Jesus kommer til dig og til jer nu. Når I lukker jeres øjne, forestiller jer, at I er her i kirken og modtager hans legeme, så kommer han til jer nu i den åndelige kommunion.
Vi synger nummer 545, et katolsk lovsang. Lad os bede. Almægtige Gud, vi beder dig om, at vi altid må tilhøre ham, hvis lag og blod vi har fået del i. Jesus Kristus, din søn, vor Herre, han som lever råder med dig i Helligåndens engel, en Gud fra evighed til evighed. I aften beder vi rosenkransen kl. 18, og tak til alle jer, der beder med derude. Vi kan se, der er en hel del med, og det er opmuntrende. Det stiger fra aften til aften. Så bliv ved med at bede. Og som sagt igen i aften kl. 18 sender vi her fra kirken. Og så vil jeg da med denne lejlighed til at ønske jer en god søndag derude. Solen skinner. Gå en lille tur. Hold afstand. Og pas på hinanden. Herren være med jer. Og med din ånd, den almægtige Gud, Fader, Søn og Helligånd, velsigne jer. Amen. Gå bort med Kristi fred. Gud skal så synger vi nummer 367. Jeg råber fast, o Herre,
Gud kue ham, derom beder vi ydmygt, og du de himmelske herskers fyrste, nedstyrt ved Guds kraft til helvede, Satan og alle under der færdes i verden til sjælenes fordærv. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du